Atatiminaq ammarpoq. Mødet er åbnet. Deres Majestæt, deres kongelige højhed. Adaqanartorsuaq dronningi. Kungiqormiulullu adaqanartoq. Det var Atassut-partiets formand Lars Chemnitz, der som ældste medlem af det afgående Grønlandsråd åbnede det første møde under den nye hjemmestyreordning. Den ordning, som fra 1. maj har givet det nye landsting lovgivende myndighed. Hjemmestyret fik hele 1. maj-dagen store og gode ord med på vejen. Det er den største glædesdag og glædesfest i Grønlands nyeste historie, sagde Lars Chemnitz i sin åbningstale. Et ung demokrati som det grønlandske kan blive udsat for mange faldgruber. Vi må holde øjnene åbne for, at vi ikke straks fra starten gaber over mere, end vi kan magte. At indføre et hjemmestyre tager tid. Grønland har, trods al vor gode vilje, kun beskedne ressourcer at sætte ind. Ressourcer, som er langt mindre, end hvad der normalt findes i samfund, som styrer deres egne indre anliggender. Grønland vil aldrig kunne bære et stærkt, specialiseret mammut-administration, og det må vi tilrettelægge vores samfundsliv efter. Samtidig med, at vi nøje må overveje, hvor det så er bedst at hente den specielle viden, vi ikke selv kan fremskaffe. Grønland har gennem det sidste kvarte århundrede gennemgået en meget hastig udvikling, og alle gode forhåbninger til trods vil det næppe være menneskeligt muligt eller forsvarligt yderligere at forcere udviklingen. Gør man sig ikke dette på forhånd klart, vil hjemmestyret let, alle fremskridt til trods, blive følt som en desillusionerende ventetilstand. At erkende sin egen begrænsning betyder ikke, at man er svag, giver op eller overlader ansvaret til andre. Men den erkendelse er styrke, da den får os til at handle ansvarsbevidst. Grønlands historie og folkesagn indeholder en lang række beretninger om store fangere, åndemandere og kraftfulde kvinder, som kunne og ville noget selv, og altid under hensyntagen til naturens kræfter. Hele Grønlands natur og klima udstråler sine krav om menneskelig snilde, hårdførhed og går på mod, for at mennesker i det hele taget skal kunne overleve. Det er derved, vores forfædre har overlevet. Og selvom vi i dag materielt er mere forkælet end nogensinde i vores fortid, har vi som folk så store indre kræfter, at jeg er overbevist om, at også vi vil klare fremtiden med disse egenskaber. Mange af os har set og lært af den store verden rundt omkring. Og mange flere har i dag fået en uddannelse eller står i et uddannelsesforløb, som vores forældre i deres ungdom ikke ville have drømt var muligt. Den oprindelige grønlandske hårdførhed, suppleret med nutidens faglige viden, er de bedste garanter for Grønlands fremtid. Det er en særlig oplevelse for prinsen og mig at overvære det første møde i Grønlands Landsting. Den forsamling, som fra i dag skal lede det nye grønlandske hjemmestyre. Mange har set hen med stor forventning til denne dag. Ikke mindst jeg selv. Derfor har det både rørt og glædet min mand og mig at være indbudt til at deltage i denne store grønlandske festdag. Med lov skal land bygges, står der som indledning til den ældste lov i Danmark. Med egen lov og egne hænder skal Grønland nu bygge sin egen fremtid. Det er landstingets medlemmer, der som valgt af hele det grønlandske folk fra i dag er de hænder. Jeg ønsker for dem alle, at de må vide at bygge med stærke hænder, der ikke ryster og ikke synker modløse ned, trods de vanskeligheder, der kan melde sig. Loven om Grønlands hjemmestyre, der blev vedtaget af Folketinget den 17. november 1978 og stadfæstet i statsrådet den 29. november, har følgende indledning. I erkendelse af den særstilling, som Grønland i national
kulturel og geografisk henseende indtager inden for riget, har Folketinget i overensstemmelse med vedtagelse i Grønlands Landsråd vedtaget, og vi ved vort samtykke stadfæstet følgende lov om Grønlands forfatningsmæssige stilling i riget. Denne indledning, som også findes i den færøske hjemmestyrelov fra 1948, understreger betydningen af den lov, som i dag træder i kraft. Så overrækker jeg da Landstinget det originale eksemplar af loven om Grønlands hjemmestyre. Måtte det blive indledningen til en ny og lykkelig epoke i Grønlands historie. Grønland og det grønlandske folk til glæde og gavn, og hele riget til bedste. Gud bevarer Grønland. Gud tip kalahlit nunat sernihiliuk. Gud bevarer Danmark. Gud tip Danmarke sernihiliuk. Må jeg takke deres majestæt på det hjerteligste for denne overrækkelse. Den skal være vores store klenodie, som vi vil opbevare på en værdig vis. Kanonsaluten på 21 skud kom fra det danske inspektionsskib Fylder, ankret op i bugten ud for den gamle kolonihavn, der hvor hans egede kom til for 258 år siden. Grønland fortsætter ligesom Færøerne som en del af rigsfællesskabet, og dette rigsfællesskab, eller rigsenheden som mange hellere vil kalde det, blev på selve dagen markeret ved regentparrets tilstedeværelse. Dronningen og prins Henrik kom til Godthåb mandag eftermiddag. Velkommen. Velkommen. Malina Stenholt, er det? Malina Stenholt. Ja. Velkommen. Lars Kjellin stemmer at være fotografen. Sammen med regentparret kom blandt andre Grønlands minister Jens Peter Hansen, der repræsenterer regeringen, Folketingets formand K.B. Andersen og de danske medlemmer af Hjemmestyrekommissionen. Den grønlandske nationalsang, Vort ældgamle land, blev sammen med den danske kongesang også spillet ved kongelige modtagelser før hjemmestyret. Men en egentlig hjemmestyresang er på vej. Der er udskrevet en konkurrence af det gamle landsråd, der også har gjort hjemmestyret over til sangens år. Flagene er endnu røde og hvide, men som det hjemmestyrede Færøerne ventes også Grønland at få sit eget flag. I Grønlandsposten har der været offentliggjort en lang række forslag, men der er ikke truffet nogen endelig beslutning om flag endnu. Optakten til hjemmestyredagen fortsatte med den officielle middag på Hotel Grønland, hvor det nye landstings 21 medlemmer for første gang var samlet. Her blev de præsenteret for regentparret, 13 fra Siumut-partiet, som nu overtager styret, 8 fra Atassut-partiet. Og de 21 mænd, for det er nemlig kun mænd, der sidder i det nye landsting, de mødtes igen fra morgenstunden på selve hjemmestyredagen. De gik i procession fra Hans Egedes 250 år gamle hus, som nu er bolig for Grønlands politiske ledere. Der skal altså nye beboere ind i det hus nu. Ud flytter Lars Kemnitz og hans kone Annie Kemnitz, der er dansk. En flytter Jonathan Motzfeldt med sin kone Margit Motzfeldt, der også er dansk. Processionen gik forbi statuen af Hans Egede til Godthåbs gamle kirke fra 1849. Sådan som man traditionelt har markeret landsrådsåbninger tidligere. I dagens anledning med gudstjeneste både på grønlandsk og dansk.
sammen med vor dronning og prins Henrik, som glæder os ved igen at være imellem os på en så stor mærkedag for både Danmark og Grønland, som denne dag er. Sammen med repræsentanterne for regering og folketing, og ikke mindst sammen med vores nyvalgte repræsentanter i Landstinget, indleder vi som folk og som menighed denne store dag ved at samles her i kirken. Det betyder, at vi bærer vort arbejde og vores fremtid frem for Gud og lægger den i hans hænder med bøn om hans velsignelse. Og vi lovsynger Gud, og vi takker Gud for livet, han gav os i Jesus Kristus. I hans liv, gennem hans død og opstandelse. Og nu er så fundamentet til det hus, der skal bygges i fremtiden, blevet lagt. Det næste bliver at bygge selve det hus, som skal være et hjem for os alle her i Grønland. Målet, vi skal have i sigte forude, må være, at alle må opleve og føle, at her rejses der et hus, som både bliver et godt værn mod kræfternes stærke spil i vort arktiske land, og som ikke mindst bliver et trygt og levende hjemsted for alle os, der omslutter vort land med kærlighed og taknemmelighed. Vi har valgt jer, der indtræder i det nye landsting, til sammen med os og på vores vegne at virkeliggøre disse store mål. Og vi stoler på, at I hver især vil gå ind i denne tjeneste for jeres landsmænd. De har betroet jer et ansvarsfuldt og et forpligtende værv. Lad mig derfor igen minde jer om skriftens ord. Er Gud for os, hvem kan der være imod os? Ligesom andre før jer fik disse ord med sig fra denne kirke, sådan vil også vi i dag give jer de samme ord med, og lad dem være et grundlag, der er værd at bygge på for jer alle i jeres kommende arbejde, for jeres land og for jeres folk. Amen. Fra kirken gik processionen til Landstingets officielle åbning, som de så i udsendelsens start. Dronningen skulle efter planen være gået turen med gennem byen, men det var meget glat, så hun gik i læ i Rigsombudsmandsboligen og kørte senere til Landstinget. Og i Landstingssalen, der sluttede formiddagen med afsløring af 2 malerier udført af Grønlands store kunstner Hans Lynge. Malerier af de 2 første folkevalgte landsrådsformænd, præsten Erling Høegh, formand fra 1967 til 71, og Lars Chemnitz, formand fra 1971 til den 1. maj, og endnu fungerende indtil de nye folk officielt har fået posterne den 8. maj. På Grønlands Landsmuseum fik det nye Grønland senere på dagen overrakt dagens fornemste gave, en samling af Grønlands kunst. Over 500 ting samlede Danmark gennem 50 år af Foreningen Grønlands Kunst og Husflid. Foreningens formand, den 84-årige Gerti Vandel, her sammen med Folketingets formand, bidrog i øvrigt med en gave fra sin private samling. Der er allerede for nogle år siden truffet beslutning om, at de mange ting skulle føres tilbage til Grønland. Men det blev først muligt, da Folketinget ved et tilfælde hørte om samlingen og lovede at købe de montrer, som kunne danne en sikker ramme om den grønlandske kunst. Folketingets formand overrakte gaven. Nu står vi her og taler om fremtiden, og så når vi skal aflevere Folketingets gave, så mødes vi i et museum. Er det ikke lidt ejendommeligt? Det er det ikke, og der er 2 grunde til, at det er naturligt, vi mødes her. Den store danske digter Johannes V. Jensen har engang sagt, at kun den, i hvem fortiden er stuvet op, har fragt ind i fremtiden. Det vil sige, kun den, der kender sin fortid, kan
vurdere nutiden og være med til at lægge kurs for fremtiden. Den, der tror, at verden begyndte i går, er i en tid med hastige omskiftelser, som dem vi nu oplever også her i Grønland. Han eller hun er hjælpeløse, både personligt og samfundsmæssigt. Om aftenen gik børn og unge grønlændere med fakler af H.J. Ringsvej til den store hjemmestyrefest i Godthåbshallen. Ringsvej er opkaldt efter Heinrich Johannes Rink, der var en af de mest fremsynede danske administratorer, grønlænderne har kendt. Det er over 100 år siden, han fik grundlagt de forstanderskaber, som var det første forsøg på at skaffe grønlænderne medbestemmelse i egne anliggender. I 1882 turde han også sige, at de danske ikke skulle bruge deres overlegenhed til at nedbryde de grønlandske skikke. Det gik måske ikke helt sådan. Så er vi indenfor i Godthåbshallen til den store fest med over 1200 deltagere. Der var tilstræbt en demokratisk fordeling af adgangskortene. De var blevet sendt ud til alle arbejdspladser, og de fleste steder blev de fordelt ved samarbejdsudvalgenes lodtrækninger. Men også de ældre fra plejehjem og de unge fra skoler og uddannelsessteder fik chancen for med lodtrækning selv at komme til hjemmestyrefest med dronningen. Og der var også mange, der fik mulighed for at hilse på og tale med regentparret. Et ord, som ikke ofte er brugt, har i denne tid fundet en ny mening, nemlig rigsenheden. Det har vist sig at være ikke en stiv og firkantet kasse, men en ramme, både rummelig og foranderlig, hvor der er plads til de forskellige samfund, sådan som natur og kultur, geografi og historie har formet dem. I denne rigsenhed mødes nu grønlændere, færinger og danske i et fællesskab, som takket være de enkelte leds større frihed kun kan vinde i styrke. Det er en stor dag for Grønland, vi i dag oplever. Gid den må blive indledningen til meget godt. For Landstingets medlemmer er det begyndelsen til et stort arbejde. Gid de må føle ansvarets alvor og glæde, men aldrig knækkes af dets byrder. For ansvaret ligger ikke hos Landstinget alene. Det hviler på hele det grønlandske folk, og er en udfordring til hver enkelt om at leve med i, hvad der foregår, og yde sin indsats. Min mor, dronning Ingrid, bad mig som det sidste inden min afrejse, om at bringe hendes hjerteligste hilsen og varmeste ønsker for Grønland. Jeg ved, hun er med os her i tankerne i aften. Så vil jeg til slut udtrykke mine ønsker for Grønland og det grønlandske hjemmestyre, og for hele den grønlandske befolkning med de gamle ord. Gud give jer lykke og gode råd. Gud bevarer Grønland. Gud dip kalahlik nunat sernihiliuk. Gud bevarer Danmark.
Det er jo en kendsgerning for alle, som har deltaget ved udarbejdelsen af hjemmestyret, at hjemmestyre, det er ikke et trylleord, der vil fjerne Grønlands økonomiske, sociale og erhvervsmæssige problemer de første mange år. Jeg tror, at vi må sige tværtimod. Hjemmestyrets værdi for Grønland skal særligt søges deri, at befolkningen i Grønland nu får mulighed for at afskaffe den følelse af fjernstyring fra Danmark, sådan som det grønlandske hjemmestyreudvalg i sit oplæg til hjemmestyrekommissionen jo gav udtryk for, var en almindelig følelse for befolkningen i den daglige tilværelse i Grønland. Hjemmestyrets fornemste opgave må derfor være at gøre en ende på denne følelse af afmagt og manglende indflydelse, at gøre en ende på tilskuermentaliteten. Forudsætningerne for politisk aktivitet og medleven er nu skabt, og ved folkeafstemningen den 17. januar, der har de grønlandske vælgere givet udtryk for, at de har vilje til at tage den udfordring op, som hjemmestyret er. Det var Grønlands stemme, vi hørte den dag, og stemmen var klar og tydelig. Et ja til det selvstændige grønlandske ansvar. Et ja til hele den hjemmestyreordning, som træder i kraft i dag. Der blev holdt fest over hele Grønland den 1. maj, ikke kun i Godthåb, men den store fest her blev transmitteret i radioen til hele Grønland, så alle kunne høre dronningen, og alle kunne være med, da hjemmestyrets første leder, den kommende landsstyreformand og regeringsleder, præsten fra Julianehåb, Jonathan Motzfeldt, for første gang fik lejlighed til at tale som Grønlands første mand. Jeg vil benytte lejligheden til at takke den danske regering, som ved sin nedsættelse af hjemmestyrekommissionen har sat skub i bestræbelserne for at realisere vores drøm om større kompetence og større ansvar. Ligeledes vil jeg takke kommissionens medlemmer for et positivt og konstruktivt arbejde. Jeg vil også nævne sekretariatet, som har udført det slidsomme arbejde. Og jeg vil også rette en varm tak til kommissionens formand, professor E.C. Folkel, for en dygtig ledelse af arbejdet. Jeg vil endvidere rette specielt tak til regeringens repræsentanter, de skiftende grønlandsministre Knud og Holger og Jørgen Peter for en positiv indsats omkring dette arbejde. Vi fra Siumut lægger overordentlig vægt på, at forholdet mellem Danmark og Grønland forbedres yderligere, således at samarbejdsmulighederne imellem vores to folk styrkes ved de forhandlinger og den dialog, der fortsat vil være nødvendigt og ønskeligt. Dette land og dette samfund skal være et trygt land at leve i. Der skal ikke være tvivl om, at vi under vores politiske arbejde stedse vil have dette for øje. Jeg vil ønske for den fastboende befolkning, som er klar for at bo i dette land, at den aldrig under hjemmestyret må blive skuffet i sine forventninger til sin egen og sine børns fremtid. Hjemmestyret bør uddybe følelsen af, at der er plads til os alle, og at alle er velkomne i dette land. Hele befolkningen i Grønland bør ønske hinanden tillykke med hjemmestyret. Vi bør i al vor glæde ikke glemme, at generationer før vor også har bidraget for at gøre det muligt at nå det mål, som vi nu har nået. Vi nærer det håb til vores ungdom, at den under løsning af sine opgaver stedse vil arbejde for en god, fredelig og sund fremtid for vort land, og at den i sin søgen efter et sådan mål altid vil benytte sig af hensigtsmæssige midler og være besjælet af blidtfrie hensigter.
Lad mig slutte med at appellere til hele befolkningen om at hjælpe til, at det nu igangsatte hjemmestyre med alle de byrder, det fører med sig, bliver til gavn og glæde for os alle, der bor i dette land. Jeg vil ligeledes appellere til repræsentanter for den danske regering og i det hele taget det danske folk, at I giver os en chance til at gøre vores egne erfaringer. Og endelig, til allersidst, vil jeg ønske, at vi ikke bliver overvældet af de vitterligt store opgaver, vi har påtaget os, men husker at kunne opmuntre hinanden i det daglige. På den måde vil det være muligt for os at nå vort mål, nemlig at skabe et samfund, der er trygt at leve i. Hjerteligt tillykke mit folk, mit land og vor fremtid. Tak.